Velkommen til andagt her i Store Tostrup. Vi skal starte med at synge salme nummer 370, Menneske din egen magt, vers 1-3, og Lulu synger for. Dagens tekst er fra Matteus evangelie, kapitel 5, vers 38-42. Det er Jesus, der siger, I har hørt, at der er sagt øje for øje og tand for tand. Men jeg siger jer, at I ikke må sætte jer til modværge mod den, der vil jer ondt. Men slå nogen, der på din højre kind, så vend også den anden til. Og vil nogen ved rettens hjælp tage din kjortel, så lad ham også få kappen. Og vil nogen tvinge dig til at følge ham 1 mil, så gå 2 mil med ham. Giv dem, der beder dig, og vend ikke ryggen til dem, der vil låne af dig. Amen. Det kan være en kæmpe udfordring at være menneske, som i sagt, menneske i din egen magt, gør dig stille og forsagt. Hvad vi ikke kan gøre for andre, hvad vi ikke kan gøre for os selv. Det er et stort ansvar at være menneske. Og til med så kommer Jesus og siger til os, du skal elske din næste. Vi har ikke noget valg. Men hvornår er nok nok? Kan vi slet ikke vælge? Skal vi hele tiden, også dem, der kan være svære at holde af? Det er et stort ansvar. Du skal elske din næste. Der er masser af andre ting, som vi måske hellere kunne bruge tid på. Men opfordringen lyder i dagens tekst og i budet om næstekærlighed, at vi skal elske, at det aldrig er nok. Vi skal altid søge den næstes gode. Vi skal altid ringe til den, der er gået for lang tid siden, at vi har snakket med. Vi skal altid hjælpe den, der har brug for hjælp. Det er ikke os, der definerer. Det er ikke os selv, der definerer, hvem vi vil hjælpe, hvem vi vil elske. Vi skal. Og det er et kæmpe ansvar, som ligger oven i det at være menneske og prøve at klare sig og være god og få andres anerkendelse og gøre det godt og få succes i livet. At vi til med også skal tænke på vores næste. Så masser af gange, så slår vi jo ikke til. Masser af gange, så må vi give fortabt i prøvelser. Masser af gange, må vi se os selv slået af vores egoisme og egenrådighed, at vi faktisk vælger ikke at elske nogen andre. Men vi skal blive ved med at prøve, uanset hvor mange gange vi eventuelt måtte fejle. Ikke for vores skyld, men for vores næste skyld. Jeg har skrevet det ned på en side, for at det kan være bedre at huske.
gør mere. Lige meget hvilken situation du står i, gør mere. Lige meget hvad du ikke orker, hvad du helst vil lade være med, gør mere. Og når vi ikke slår til, når det hele synes for svært, når der er opgaver, vi ikke kan løfte, når der er byrder, vi næsten ikke kan bære, og vi må lægge fra os, også at elske vores næste. Ja, så kan vi bede om Guds tilgivelse. Og vi skal få. Men det fritager os ikke fra livets store opgave, at elske vores næste. Er du i tvivl? Skal jeg det ene? Skal jeg det andet? Hvem skal jeg? Hvad skal jeg? Og hvordan skal jeg hjælpe? Eller være menneske? Eller være kristen menneske? Er du i tvivl? Gør mere. Nu skal vi synge igen. Salme nummer 370. Menneske din egen magt. Vers 4-7. Og Lulu synger for. Ingen træffer livets skål mellem fjerne stjernes skål. Han er god blandt mænd og kvinder, der hvor han hver morgen finder redskab for sin kærlighed. Menneske, dit liv er stort, uden men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Gør mere. Tak for i dag.